Hej. I går, der faldt jeg simpelthen om på en grund af min storebror. Han købte en Pokémon-pakke, hvor der var 13 kort i. Og jeg blev simpelthen så glad, da jeg så det. Jeg fik ham her, og jeg er meget glad for. Så fik jeg selvfølgelig også ham her. Og en rigtig god en. Jeg blev så glad, da jeg så den. Og jeg faldt om den dag. Så jeg vågnede ingenting. Og jeg fik ikke nogen panikkes. Og mit bedste kort, det er Antonio Candreva i level 100.000. Så jeg blev selvfølgelig glad, da jeg fik det kort. Og så fik jeg Golden Pikachu. Fandt jeg nu? Pikachu. Ja. Fuck, jeg blev glad. Okay. Sorry, Golden. Og mit første kort, jeg så, var ham her. Han blev sgu glad for at se. Så fik jeg sådan her. Og ham her. Ham her. Og ham her. Jeg købte en henpakke. En eller anden mærkelig pakke, så jeg fik dem 13 kort. Og så fik jeg også den her. Det mærkeligt var, at jeg ikke fik nogen hunder. Ja. Og det var så de kort, jeg fik. Og så med min næste video. Husk at like videoen og subscribe.